Det her program skal handle om D-dag den 6. juni 1944. Og lige nu der befinder vi os det sted, der blev først befriet. Og det er et sted, som hedder Pegasus Bridge. Og englænderne, der befriede stedet her, de kom i sådan nogle svævefly, som der står en model af det bag i os. Og de blev trukket over kanalen af nogle engelske bombefly, og i 2 kilometers højde heroppe, der klippede man trossen, og så svævede de selv ned, og de landede lige ved en af de to broer. Der var 2 broer, de skulle sikre. For man skulle sikre, når man satte landgangen i gang på de her strande, så skulle man kunne komme længere ind i Frankrig. Der var altså 2 broer, som ikke måtte sprænges i luften af tyskerne. Og de landede med de her svæveflyer lige ved broerne, og vi skal lige se Pegasus Bridge om lidt, som er en af dem, som er blevet meget kendt. Men de 5 strande, som vi skal se mere til i løbet af programmet, hvad var de her? Jamen, det er jo blandt andet Omaha Beach og Utah Beach, og så er det Juno, Swart og Gold Beach. Og netop bag os her, der har vi Pegasus Bridge, men den blev faktisk skiftet ud, jeg tror det var i 94. Så man har taget den gamle bro og sat op på land. Men jeg synes da lige, at vi skal se nogle billeder af den anden bro, der ligger, hvor Pegasus Bridge ligger. Og vi skal også se det første hus, der blev befriet. Så skal vi ikke se at komme i gang? Det synes jeg. Velkommen til campingferie i Normandiet. Pegasus Bridge var kodenavnet for Caen-kanalbroen, og den har gennem alle årene været noget særligt. Det var her ved Pegasusbroen, at den engelske 6. luftbårne division skrev sig ind i historiebøgerne, da de den 6. juni 1944 indtog broen. Det første franske hus, der blev befriet, har siden 1944 heddet Café Pegasus og er blevet et levende museum, hvor man stadig kan se de aldrende veteraner mødes og mindes. Kender du det, man kommer på en plads, og så kan man næsten ikke få sin campingvogn ind. Jeg havde hjemmefra bestilt pladser, Grand Large, store pladser hernede, så vi kunne være sikre på at være på med campingvognene på dem. Og de er store. Det her, det er Sines plads, og den er 10 meter bred, og hvis jeg kigger ned i dybden her, så er den 20 meter på den led. Så der er altså oceaner og plads. Prøv at komme herover og kigge en gang. Sines plads går helt herover. Den slutter faktisk her, og så går derned. Og min plads, den ligger lige inde ved siden af. Det er faktisk hele hjørnet, som du ser, der går hele vejen rundt her, som er lige så stor. Og så er der udsigt til vandet. Der er også lige et par hunde, der leger her. Det er Sines hund og Rasmus hund, fotografen. Prøv at komme herover og kigge. De bolder sig fint her. De siger ikke noget, de hygger sig bare. Og herover der har vi så udsigt til en sø, der er på plads. Det er faktisk en fiskesø. Der ligger 2-3 søer på plads, når man kan lege fiskestænger. Og der er ænder og campingvogn, og det ligger faktisk rigtig, rigtig godt her. Og prisen på pladserne, den ligger på, ja, det kan jeg ikke lige regne ud i hovedet, så det må du se her på skærmen, hvad jeg har givet for pladsen per dag med strøm. Og der er faktisk 16 ampere elektricitet, så der er masser af strøm også. Strømstikket står midt på pladsen, jeg har lejet. Det kan både være frask og upræsk, men det er nemt at komme til. Og der er vand her, der er faktisk, så man kan få trykvand, og der er lavet til afløb, så man kan få afløb. Men det var ikke så meget det, jeg ville vise dig. Det var mere mit fortelt, et DVT-fortelt, og jeg har selvfølgelig taget front og side af, fordi dem synes jeg egentlig ikke at bruge her om sommeren. Der er ikke så meget brug for det. Men det, jeg godt kan lide, det er, at man får ligesom sit eget areal. Nu er vi jo 2 vogne afsted, så vi har rykket begge borde herover. Og jeg synes, når man sætter forteltet op, så får du lige det her område, som hvis det pludselig trækker op, og der kommer nogle byer en gang imellem, så kan man lige rykke indenfor og sætte sig herinde. Og det synes jeg egentlig er en ganske dejlig ting. Og så kan man sidde her, herindefra. Og jeg skal lige have min høne herop. Herindefra, der er der altså dejlig hov. Udsyn over hele pladsen. Lige uden for byen Aromanches, der ligger de store sænkekasser, som englænderne fik bygget en kunstig havn af. Og faktisk så byggede de den hjemmefra og fragtede den hele vejen over til de franske kyster. Og her 60 år efter, godt og vel, der kan vi stå og se beviserne på det. Englænderne var faktisk de eneste, der fik bygget en velfungerende havn,
omkring D-dag. Amerikanerne prøvede at gøre det samme, men på grund af en stor storm blev det hele ødelagt. Men det er altså et imponerende syn at se så store sænkekasser ligge i dag, og vide, at det var noget af det, der gjorde, at de sejrede her på denne her kyst. Det her det er et mindesmærke for den engelske general Sir Alexander Stainer, som befriede byen Aromanches, hvor vi er netop nu. Og nu er det blevet højvand, og hvis man kigger bag mig her, så kan du se, at nogle af sænkekasserne, som man sejlede, jeg tror det var omkring 1.500 sænkekasser, som man sejlede ud, og så lavede man bølgebryder, og inden for de bølgebryder, der byggede man så havnen op, hvor man kunne køre alt muligt materiel i land. Og hvis man tænker på, at bare en enkelt division, som hvis det engelske soldater består af 12.000 mand, så kræver sådan en division, den kræver omkring 600 tons forplejning om dagen. Så tænk lige på, hvad det krævede at levere alt fra brød, mælk, ammunition, forsyninger osv. til sådan nogle tropper i krig. Og inden for det første døgn blev der sat over 100.000 mand i land her på kysten. Jeg tror, inden for den første måned endte op på omkring 1 million mand. Prøv at tænke på forsyningerne. Det var det svage led. Langs invasionskysten besøger vi Lens-sur-Mer, der er kendt for sine 4 kanonbatterier, som også spillede en vigtig rolle på D-dagen. Jeg står ved et af de kanonbatterier, der er 4 kanonstillinger her, hvor jeg står, som fik stor betydning på selve landgangen. Det var sådan, at kanoner af den her størrelse, som vi har her, de kunne skyde meget langt ud og ramme krigsskibene, inden de nåede ind til kysten, så de skulle uskadeliggøres, før man startede selve landgangen. Og nogle døgn før landgangen, der smed man over 1.500 bomber bare inden for det her område, hvor de her 4 store kanoner er. Men de blev faktisk ikke uskadeliggjort. Så da krigsskibene kom ind, så begyndte de her kanoner at beskyde krigsskibene helt derude. Og der var et af de engelske skibe, Ajax, som svarede igen, og der havde de lige en duel, for de kunne nemlig skyde lige langt, både ud og tilbage igen. Og det tog 20 minutter, så havde det engelske skib Ajax fået uskadeliggjort kanonerne herinde på land. Vi fortsætter til Utah Beach, hvor amerikanerne på D-dagen landsatte 23.500 mand, 17.000 køretøjer og 1.695 tons udstyr. Det var strandene, der gjorde, at de allierede kunne gå i land den 6. juni 1944. Og denne her strand, det er Utah, og det har formentlig været den, der har været nemmest at indtage. For på Omaha og mange af de andre steder, der er der altså lodrette klipper op. Det er et flot syn, det må man sige. Rundt om ved hele kystområdet, det er jo godt at vælge 40-50 km kystområde, man kan køre langs, hvis man gerne vil ned og opleve Normandiet og se alt det, der skete omkring D-dag. Men der ligger museer og souvenirshops alle vejen stort set, så det er egentlig bare at starte bilen og sætte sig ind og køre en rute. Men imponerende, det er det altså. En af de ting, jeg egentlig rigtig godt kan lide ved at være på camping, det er at ligge i sengen og læse en god bog. Og så er det jo fantastisk, når der lige står en let brise ind ad vinduet. Det er altid rart, hvis man er sydpå i hvert fald. Det her, det er sengeafdelingen, soveværelset, hvad vi nu skal kalde det. Jeg har godt afsløret, en god seng. Men du skal selvfølgelig også lige se resten af campingvognen. Og det her, det er så sædegruppen. Og nej, det er ikke en rund sædegruppe, bare en ganske almindelig sædegruppe. Og sådan er det jo som oftest, når man har valgt at lave køkken og sædegruppe over for sig. Ellers er det jo noget andet, hvis vi har rundsædegruppen nede i en af enderne. Men bag mig her, der er jo køjer, så det tyder jo på, at det er en ideel børnevogn. Og i mærket, der er det en Eiffeland, og det er en Eiffeland Holiday 520. Så det er altså en forholdsvis stor vogn, vi har med at gøre. Og jeg må sige, at jeg har været overrasket over den, altså positivt, fordi at det virker bare til at være i orden. Man siger, en af de gode ting ved det her arbejde ved at rejse rundt og campere, det er jo selvfølgelig, at man får lov til at prøve mange dejlige campingvogne. Så man er hele tiden med til at teste noget nyt og se, hvad der virker og finde ud af, hvilke behov man selv har. Og jeg glæder mig til faktisk en dag at få nogle børn, fordi så skal vi ud og trille i sådan en her. Jeg synes, det er genialt at have køjerne. Og det er faste køjer, så det er bare lige til at kravle op og ned. Og så kan overkøjen der faktisk laste omkring 80 kilo, så det er jo faktisk en hel del. Men vogn som denne her, den har en tilladt totalvægt på lige omkring 1300 kilo. Så man skal selvfølgelig huske, hvad man laster i sådan en vogn her. Og mange af os, vi vil jo gerne have forteltet med os, når vi skal ud og køre. Og det vejer jo efterhånden en del. Medmindre man er begyndt at gå over til letvægtsstænger, og det er der jo mange, der også gør.
Men alt i alt, så synes jeg, det er en rigtig god vogn. Og der er faktisk ret god skabsplads. Der er to højskaber. Det her, det er det ene. Vores rodskabe. Men jeg synes tit, man er far, eller sådan har jeg det i hvert fald. Alle de der overskab her, man skal åbne hele tiden. Jeg synes altså, det er begrænset, hvad der kan ligge i dem efterhånden. Det er ligesom lige at smide sin håndbagage op i flyverne. Men det her, det er nemt at få fat i, og nemt at pakke ind og ud, og det kan jeg altså rigtig godt lide. Men nu er det jo heldigvis i dag bare et spørgsmål om smag og behag. Køkkenet, ikke særlig stort, men køkkenerne er jo ikke særlig store, når det er lige over for en sædegruppe. Fungerer ganske fint. Der er alt, hvad man behøver. Det eneste, jeg sådan lige savner lidt, men det er jo igen de små detaljer. Det er altså bare lige noget at have, hvad hedder det, karklude og viskestykker hængende på, men altså, herregud, ikke? Og så sidder der til at regulere varmen her. Nu har vi altså ikke tændt for den, fordi vi befinder os i Frankrig. Men så bliver det simpelthen blæst rundt i hele varmen, hele vognen. Og heroppe, der har vi faktisk til at have tv. Og der sidder stikket klar lige til at smide tv'et ind. Og så er der vores lille serveringsklap. Det eneste, man lige skal være opmærksom på her, det er, at man skal altså ikke sætte særlig meget vægt på den her, så tror jeg, at den knækker af. Det vil vi jo helst ikke. Og så er der bad og toilet. Og toilettet her, det er faktisk drejbart. Og det giver altså lidt mere plads på sådan en toilet. Og der er bruser. Det er lige til at tage brusebad. Det eneste, der undrer mig, det er, at der ikke er noget forhæng. For må ikke man lige få plasket det hele ind, når man står der. Jeg står på Juno Beach, og det var her blandt andet kanadierne gik i land. Og kanadierne, de havde forberedt sig rigtig grundigt denne gang, for de havde en kæmpe nedtur i 42. I 42, der lavede man en invasion. Man satte 5.000 kanadier i land op ved Dieppe, som er et af de smalleste steder i den engelske kanal. Og det gik rigtig, rigtig galt. I løbet af ingen tid var 3.500 af dem slået ihjel. Og jeg ved ikke, hvor få af dem, der egentlig redde sig ud. Så man havde altså høstet nogle meget dyrebare erfaringer med en landgang. Så denne gang, den 6. juni 44, der skulle det foregå rigtigt. Og det gjorde det jo gudskelov. Og man kan sige, at hvis ikke det var lykkedes på det tidspunkt for kanadier, englænder, amerikanere og de franske, som også deltog, så har vi måske talt tysk i dag. Langs de kilometer lange strande, vi bevæger os på her omkring D-dag, der er en af dem, Juno Beach. Og her på Juno Beach, der er det de kanadiske soldater. Man hedrer ved at have deres navn op, og der er hundredvis. Og det er altså sådan lige stof til eftertanke at stå ved så mange mindesmærker. Og for mange af dem, der står never forgotten. Og det er lige det, man skal huske på. Aldrig at glemme det. Alle de mennesker udførte den dag for et frit Europa. Den amerikanske kirkegård her, det er et helt fantastisk syn. Og samtidig så er det faktisk også lidt overvældende, fordi at se så mange kors. Og for at være sådan nogenlunde præcis, så er der lige omkring 10.000 hvide marmorkors som dem her på denne her kirkegård. Og så gentager jeg så lige, det er kun den amerikanske kirkegård. Det synes jeg er lidt vildt. Kirkegården her, den blev indviet i 1956, da den endelig stod færdig. Og det er jo nogle år efter krigen. Men til gengæld så er der altså rigtig mange besøgende hver eneste år, og man må sige, at de virkelig gør noget ud af at vedligeholde denne her og ære dem, der faldt den dag på D-dag. Kirkegården dækker et areal på lige omkring 70 hektar. På trods af de mange turister, der bevæger sig rundt på de store arealer, er det meget fredfyldt at gå rundt på kirkegården. En davidsstjerne markerer gravsteder for faldne af jødisk trosretning, mens et latinsk kors er placeret ved de øvrige grave. Cirka 307 af gravstederne bærer teksten "Known but to God", ukendt. Men det gør det ikke mindre rørende at tænke på alle de mennesker,
der måtte ofre livet, for at vi i dag kan leve i et frit Europa. På kysten mellem Omaha Beach og Utah Beach finder vi Point du Hoc. Området fremstår med et utal af kæmpe bombekrater efter den massive bombning, som dog ikke var i stand til at stoppe de mange tyske kanoner. For at indtage Point du Hoc måtte de amerikanske og kanadiske soldater klatre direkte op ad de stejle skrænter fra havet. Opgaven skulle løses af en gruppe rangers, men så nemt gik det ikke. Området var blevet bombet siden april, og da de amerikanske landgangsfartøjer sejlede mod kysten, tog en stærk strøm flere af bådene, så kun 7 landgangsfartøjer og ca. 225 mand samledes på stranden. Tyskerne svarede igen med at smide håndgranater ud over skråningerne, samt løsne de kroge, der blev skudt op af skrænten. Først sidst på dagen lykkedes det en lille gruppe rangers at komme op til toppen af skrænten, hvor de blev udsat for kraftig beskydning af tyskerne. Her viste det sig, at de frygtede store kanoner var flyttet. Efter 2 dages kamp var der kun ca. 90 rangers tilbage, som kunne meddele, at Point du Hoc var indtaget. Det her, det er DVT President Fortelt. Og vi alle sammen kan jo nok godt lide at have forteltet med, når vi er på camping, for det skaber lidt mere plads. Lige med denne her, der er valgt hverken at sætte sider eller front op, og det er fordi, jeg synes, det er ganske nemt at have med at gøre, når det bare lige er at trække skinnen. Og så er der jo 5 stænger herinde, og det, der er lidt specielt ved denne her, det er faktisk, at det er letvægtsstænger. Og det kan man altså vælge at få til i stedet for, så det ikke vejer lige så meget i campingvognen, hvis man skal ligge og køre langt. For man skal jo også lige passe på lasteevnen. Men nogle af de ting, det her fortelt er kendt for, det kan du desværre ikke se nu, men jeg kan jo forklare det alligevel, det er, at der både er indvendig og udvendig græskant. Det vil sige, at den faktisk stiller sig op sådan her, så der hverken kan komme regn ind eller ud. Helst ikke ind, kan man sige. Det synes jeg er rigtig fedt. Men DVT, de har været solgt i rigtig mange år på det tyske marked, og faktisk et af de telte, der sælger bedst på det tyske marked. Og nu der er de også kommet til Danmark. De amerikanske faldskærmssoldater, de blev kastet ned natten mellem den 5. og den 6. i området omkring St. Mary Lees. Det er inde i baglandet bag Utah Beach. Og da de landede der i mørke, der var spørgsmålet, hvordan, når man hørte det puslet ind mellem træerne, hvordan fandt man sig ud, om det var en ven eller en fjende? Og så kom de på det her signal. Det er jo nærmest en frø, der kvækker, kan man sige. Og så alle faldskærmssoldater, de var udstyret med sådan en kvækker her. Nu kan man selvfølgelig købe den som souvenir heroppe, det er klart. Den ser sådan ud. Så det var altså signalet, når man hørte det puslet derinde, så gav man lige sådan et knæk. Og hvis man så ikke fik den samme lyd tilbage, så var det tyskere. Så det har været med spænding, når de har tænkt, er det nu en frø? Det kunne også være en frø selvfølgelig. Men det var specielt lavet til den dag, den natten mellem den 5. og 6. umiddelbart før selve invasionen startede ude fra havet. Vi er et stykke inde i baglandet i det område, som er Utah Beach. Og der er en lille sjov historie her. Sjov og sjov, det er jo som man ser det. For ligesom at forberede baglandet, så kastede amerikanerne nogle faldskærmssoldater ned, som landede før landgangen startede, ligesom englænderne gjorde det modsat inden på Sword Beach. Og det er buller mørkt om natten, og vinden tager en, og man driver, og pludselig sker der det, at de amerikanske faldskærmssoldater, han lander i kirketårnet her i den lille by St. Mary Eglise. Og tyskerne fik øje på ham og skød på ham, så han måtte spille død. Han kunne ikke komme ned simpelthen. Og der har han så op et par timer. Det har simpelthen ikke været særlig morsomt at hænge i tårnet. Der var et andet hus, der gik ild i her, for der skete en masse skyderi, og han blev oplyst, og så det gik grueligt galt, men han blev altså reddet og overlevet. Og den dag i dag, der hænger der en dukke deroppe, så man kan se, hvor det var, han hang. Jeg sætter mig lige her i midtersædegruppen, som vi vender tilbage til. Prøv at kigge herhenne i forenden af vognen. Så der har vi jo badeværelse. Meget praktisk tæt lige ved siden af sengen, kan man sige. Der er indbygget toilet, der er håndbruser. Men her i vognen, der har vi så sædegruppen. Og der følger faktisk en
en ekstra hønne med, som står her. Den har jeg fjernet, som giver et armlæn her, man kan sidde med, hvis man ikke er så mange steder. Men man kan også vælge, som jeg har gjort, at fjerne den, og så giver det en ekstra sædeplads. Og man kan altså godt sidde. Vi har siddet fem omkring bordet her, og så har vi taget en klapstol ind, så der er siddet en sjette herude for enden. Så vi har altså siddet seks mennesker og spist omkring bordet. Jeg skal lige sige, at bordet kan ikke slås ned. Så det er ikke... Det har man kunnet på tidligere modeller, der kunne man slå bordet ned, så man fik en ekstra sengeplads her. Det kan man altså ikke her. Men der er sådan set også sengepladser nok, synes jeg. Så er der garderobeskab midt i vognen her, som du sikkert kender ganske almindeligt. Og så vi går op og kigger igen og lige kommer op og står her, så har vi jo køkkenbord, som jo, hvor der er rigtig god arbejdsplads. Og det er der jo kun fordi, at Knaus fandt jo på at sætte gasblusene herude under pladen her. Der sidder de tre gasblus. Og det gør, at der pludselig bliver rigtig god plads på køkkenbordet. Det er altså praktisk. Og så er der håndvask selvfølgelig, varmt og koldt vand. Overskabet, der er rigtig godt lys. Der sidder tre halogenlamper her i loftet. Der sidder halogenlamper under overskabene. Og jeg skulle måske lige nævne, mens vi kigger herover af mit fjernsyn, som står her, som kan dreje, så man kan se det, når man ligger i sengen også. Det er jo en rigtig dejlig ting. Stor taglue. Og så har vi en ekstra afdeling, som vi ikke lige har brug for her. De spiller mig, når vi er afsted. Og det er jo køjerne til børnebørnene. Men jeg vil da vædde på, at de vil da elske at have deres garderobeskab her. Og der er også garderobeskab inden for døren. Og så vil de da elske, at man simpelthen lukker af og siger, værsgo, der har vi børneafdelingen derinde. Og det kan jo også godt være, at enten er man familie med børn, eller også er man jo mormor og morfar måske, som tager afsted. Og jeg har faktisk ligget i køjen hernede, og man ligger ganske godt i køjen. Men nu er der jo plads nok, hvis man lige skal have en eftermiddagslur, og så er der også en faste seng derhenne. Alt i alt vil jeg sige, at jeg er lidt overrasket over kvaliteten. Jeg synes, det virker som om, det er skruet rigtig godt sammen. Det virker som om, at man har bearbejdet tingene ordentligt. Så det har været en positiv oplevelse at være stadig sådan en Knaus Sydvind 550 FSK. Lige nu der befinder jeg mig på den tyske kirkegård. Og der ligger faktisk intet mindre end 22.000 mennesker begravet på denne her kirkegård. Og måske der burde man også stoppe op og tænke på, hvor mange af dem, der mod deres vilje har måttet ofre livet på noget, de måske ikke troede på. Så skal vi ikke også lige mindes dem en gang. Klippeøen Montaube med klosteret Mont-Saint-Michel er en oplevelse værd. I dag fører en dæmning ud til øen, som således er blevet landfast. Det første kapel blev bygget på øen i år 708. 200 år efter ankom de første benediktinermunke til øen. Lige nu er det ebbe, men vandet vil komme tilbage senere på dagen. To gange om dagen er øen omsluttet af vand. En solid mur sikrer Mont-Saint-Michel hele vejen rundt. Gaderne er små, smalle og fyldt med mennesker. Benediktinermunkene forlod øen under den franske revolution, da klosteret blev lavet om til et fængsel. Fængslet blev lukket i 1863, og i 1870 blev øen Mont-Saint-Michel erklæret for et historisk landemærke. I 1970 kom benediktinermunkene tilbage til øen, hvor de er den dag i dag.